det skægt at være med til Gellerup Cup? Ja. Det er sjovt, og man fik en præmie og sådan noget. Næste kamp. Nogle gange så er det klubber, der kommer og melder sig til. Men der mest af Gellerup Cup foregår på, at det er klassekammerater. Det er kammeraterne, som spiller, som går i samme klasse, eller som kender hinanden, og så melder det et hold. Det er åben for alle. Alle kan være med til den her arrangement. Går I til den derinde, eller er det mest for sjov? Jamen, det er sådan begge det. Næste kamp, Münster mod FC Bispebjerg. Og vi har i dag 33 hold, som skal spille mod hinanden, selvfølgelig på forskellige boliger. Og det er vi har mange tilskuere til stede, og glade børn og forældre. Hvor mange kampe skal du spille i alt? Vi har spillet to, og vi skal spille den sidste. Hvor mange har I vundet? Vi har tabt en, og så ud af den. Så nu skal I ind og vinde en? Ja, det håber jeg.